Så er der post. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Så nu laver jeg lige sådan en klassisk unboxing video her. Ja. Der var den jo. Diego og Dolly, en grafisk roman om den alt overskyggende kærlighed. Fra Høst og Søn, skrevet af Jesper Wung-Sung og illustreret af undertegnet. Sådan en dejlig kærlighedshistorie her. Med kærlighed og kildevand. Og besættelse og vold og mobning på arbejdspladsen og andre hyggelige ting. Den udkommer her 26. august. Og ja, som sagt skrevet af Jesper Wung-Sung, som jo er kendt for at skrive ungdomsbøger og børnebøger. Og om den her den er til børn og unge, ja, det er et godt spørgsmål. Men jeg har i hvert fald illustreret, og den udkommer den 26. august. Så find den på i din lokale boghandel, eller på dit lokale bibliotek, hvis du er nærig.